9 måder til, hvordan du kan booste dit nyhedsbrev. Vi får ingenting ud af at have et nyhedsbrev, hvis vi ikke er fuldstændig sikre på, at vi ikke får masser af medlemmer ind. Det her med at skabe en masse medlemmer, der er rigtig mange derude, der hopper lidt den her fælde her med. Vi laver lige en konkurrence, hvor man kan vinde et eller andet, og så kører vi bare på. Og der kører man på på stort set alle medier. Og øh, det er også meget fint. Problemet er bare lidt med de her konkurrence de tager, Uanset hvor de kommer fra, at man kører en Facebook-lead-ad, om du kører en landing-page, om du kører en pop-up... Lige så snart, der er en konkurrence henover, så konverterer de bare ringer i din webshop, og du får en lavere return on investment. Og det er ikke fordi, vi skal sidde her og råbe ROI og en hel masse ting, man tænker da nu rigtig godt om. Det, det jo handler om, det er, lad os så bare sige, at du vil køre noget kampagne afsted. Det er fuldstændig ligegyldigt. Og man kan sige, at kører du den på din webshop, så det er jo eller lige. Når de rammer din webshop, så har de fundet din webshop af en eller anden grund. Hvis du kører en kampagne, fordi du lige nu kan deltage i en konkurrence på din webshop, på et landing page, så er de ringe i kvaliteten. Men ellers så kan man sige, at hvis de rammer din website, de har fundet det igennem noget Google-søgning eller været ude i den for din side at købe noget, og køber noget, så møder en konkurrence, så kan de jo godt tilmelde sig til konkurrencen. Men alle erfaringer viser bare, når du kører en konkurrence på dit site, det kan godt at du får relativt mange tilmeldinger. Men Konverteringsraten på dem er alt andet lige ringer, end hvis du vælger at køre noget, hvor der er noget i det for mig lige nu. Og det er det her med, men du kan jo vinde 1000 kroner på gavekort, det er også meget fint, man får også tilmeldinger på, men det er altså sjovere at give folk en rabat, fri fragt, et eller andet, det konverterer normalt væsentligt bedre, end alle de her mange konkurrencer, man kan finde på. Så det er lidt sådan en slags, kan vi kalde det disclaimer til det at starte med. Lad være med at køre de her konkurrencer, hvis du gerne vil have nogle nyhedsbrevsmodtagere, som der er noget af værdi for dig, sådan rigtig for alvor. Når det er så sagt, så virker de jo også fint. Det er en god måde at skabe et boost på, hvis man skal ud og booste sit nyhedsbrev. Hvis man skal have et par tusind tilmeldinger, så er det en relativt hurtig måde at gøre det på, og man kan sige, jamen jeg sender det ud alligevel, om jeg sender det ud til 500, eller man sender det ud til 1500 det koster mig ikke særlig meget ekstra. Så der skal ikke så meget til. Men hvis man sådan kigger rent, jeg vil have konverteringer i min webshop, jeg vil skabe noget omsætning, det vil gøre her og nu, så er konkurrence ikke sagen. Hvis du vil gerne, hvis du har det bedre tid, og det gør ikke noget at tage lang tid, for folk de vælger at konvertere og blive kunder i din butik, jamen så kan en konkurrence godt fungere. Generelt er tilmeldingerne lavere på konkurrence, dog med et som jeg kommer med her om lidt, for der er nogle ting, du faktisk skal få rigtig meget fornuftigt ud af ved at køre nogle forskellige konkurrencer, årstidsbestemt, jeg vil ikke sige mere om dem, de kommer lidt senere, men ellers så kan man sige, konkurrence i Vestman, der, ah, den er ikke så høj, som den er, hvis man giver en rabatkode. Når det er sagt, så lad os kaste os over de her mange tips, og jeg har sådan set også lige valgt her, at præsentere de forskellige ting på computerne her, så jeg skal selvfølgelig lige have den startet op, så du har en chance for at se med, og så altså bliver det hele lidt småkedeligt. Viljo her, det er et eksempel på gamification. Kort omkring gamification. Gamification er, at man laver et spil, og for at, når man så deltager i spillet, så kan du vende en rabatkode, for eksempel. Når du så har vundet rabatkoden, skal du aflevere din e-mailadresse for at få rabatkoden. Og det er gamification, sådan i sin nødskald. Det, det handler om, det er, at vi får folk til at interagere med et eller andet. Fordi når de interagerer noget, med noget på et website, så chancen for, at de vælger at aflevere deres e-mailadresse, er meget større, end hvis man bare smider en pop-up med en øh, udfyld her og får 10% rabat. Når det er så sagt, så er udfyldt her og får 10% rabat bestemt ikke nogen dårlig idé. Det fungerer faktisk rigtig fint, og du kan få nogle rigtig høje konverteringer. Men der er ret stor forskel på at ligge på lad os sige, 3% til at ligge på 9%. Det vil altså sige, at du får tre gange så mange mailadresser ind på, øh, på, din, øh, på din liste, når folk de kommer ind og tilmelder sig. For øvrigt, en ting jeg lige glemte fik, fik sagt før, når nu du skal til at bygge det her op på dit site, lad være med at kalde det et nyhedsbrev, sørg for at kalde det en kundeklub. Folk vil gerne tilmelde sig en kundeklub, de vil ikke tilmelde sig et nyhedsbrev. Jeg ved godt, det er det samme. Og forskellen er bare et ord, men det giver generelt bare flere tilmeldinger, man kalder det en, kun en klub frem for et nyhedsbrev. Så er den ligesom på plads, så er det er også sagt. Det er faktisk et rigtig godt fif. Så det, det kunne du tage med som ekstra bonus. Godt. Gamification Viljo. Lad os kigge ind i, hvad Viljo det kan. Viljo har en, en motor, der gør det muligt for dig at lave et lykkehjul. Så klikker jeg på, på pakken over, så dukker den her frem. Så skal jeg her udfylde med min mailadresse. Det vil jeg gerne, for jeg synes faktisk, der er så for er ganske glimrende Så trykker jeg her på Try my luck Det kan selvfølgelig stå på dansk, hvis du vælger at køre den over på dansk. Du kan customisere alt det her selv. Så kommer der en fin rabatkode ud til mig her. Jeg får 5% rabat. Det er så fint. Så kan jeg trykke her. Jeg kan kopiere min kode og så kan jeg trykke her på Continue and use discount. Og så det der så sker her, det er at man får et ekstra element med. Nemlig den her sense of urgency. Og det her, jeg synes, det her det faktisk fungerer rigtig, rigtig godt. Fordi en ting er, at folk de får koden. Nu vil jeg gerne give dem en sense of urgency. De, de skal i gang med at bruge noget. Vi skal have dem til at konvertere på sitet hernede i bunden. Der står der her, use your code", uh, code, som er min rabatkode. Uh, det er noget, der det hele står der her. Uh, reserved for de næste 15, så står den bare til ned. Det vil sige, at den er gyldig i næste 15 minutter. Jeg ved jo godt. Jeg ved jo godt, og det er der rigtig mange andre, der også vil opleve, når de kommer på site. De fleste tænker, at det der, det er en marketing kan hvis de sidder i branchen. Men andre mennesker, som måske ikke lige sidder i branchen, og som tænker, at man tager jeg 15 minutter til at gøre med deal, og få brugt en rabatkode, det er meget cool, så får den brugt med det samme. Og det fungerer faktisk rigtig fint. Systemet her, synes jeg, er rigtig godt. Det integrerer til en lang række e-mail marketing systemer derude. Det fungerer ufatteligt godt, også til Klaviyo, som jeg selv er ret stor fan af. Og det fungerer bare vanvittigt godt. Det er en dyr løsning. Man kan sige, dyr løsning, hvad betyder det så? Jamen, det er en dyr løsning. Hvis man for eksempel her har 30.000 visninger om, øh, om måneden, jamen, så koster det 15 dollar. Har man 60.000 visninger, så kan man selv gå ind i her og sige, jamen, så koster det så 30 dollar om måneden, osv. Hvis det er sådan, at man gerne vil lege med det her så er der et alternativ, der hedder Listagram. Listagram er principielt det samme, det fungerer på samme måde stort set. De har de samme løsninger. Det er også et, øh, et hjul, der kører. Det er en pop-up, der kommer frem, og et hjul, der kører. Principielt det samme. Det har en anden prissætning. Det koster så øh, 29 dollar. Der får man så 30.000 visninger med, som jo faktisk er stort set det samme som råber den anden. Det er mere, så du har lidt forskellige vælge imellem. Nogen kan lide den ene, nogen kan lide den anden. En af forskellene på de her to systemer er, at du på Instagram lige kan teste det her ud. Der har du muligheden for at lave en free account og få 5.000 øh, wheels, 5.000 og se, om det konverterer på dit site. Hvis det gør det, at du gerne vil have noget software, så måske kan lidt flere ting, og måske lidt mere avanceret, og lidt pænere design. Design er jo et smagsag. Jeg synes, Willio laver et federe design, så kan du jo gå over og sige, fint nok, jeg tager William, som jo også er, kan vi sige, en lille bitte smule billigere, når man går ud og tager de her 30.000 views, hvor den anden den så bliver ja, en lille smule billigere, en lille smule dyr. <laughs> altså den her over, det er 25.000 real views, no Branding koster 29 dollar om måneden, hvor på den anden den koster 30.000, den koster så 15 dollar. Så uh, er blevet en lille bitte smule dyrere end det andet. Til gengæld så lige teste det ud gratis, og det er et spørgsmål om, du kan lide den ene eller den anden. De kan nogenlunde de samme ting. Tjek integrationerne til din webshop, det skal selvfølgelig være på plads. En anden ting, som man også gør, det er, det er jo to forskellige måder at lave et lykkehjul på. En anden ting, du også kan gøre, som faktisk fungerer super skarpt, det starter også udsendelsen med at sige, de her med, at vi har noget årstidsbestemt konkurrence. Og der er det jo sådan lidt at råbe, at vi har en påske og vi har en jul. Og de to er ligesom højtider i Danmark, hvor vi virkelig kan gøre noget. Påskekampagner har jeg kørt, men med knap så stor succes, som jeg gør med julekampagner. Julekampagnen fungerer fantastisk. Vi kan prøve at kigge lidt ind i en dansk udbyder, som jeg synes faktisk har et ganske udmærket stykke, stykke software til det her. De hedder så meget som campaigns.dk, og de har forskellige løsninger herinde. De har et påske, en, en, en påskejagt, hvor de har en mulighed for at ligge et i forskellige steder på dit website, og det kan skabe nogle permissions. Man får nogle tilmeldinger, og så skal du finde det her påskeæg på site, og så kan du deltage i nogle konkurrencer. Det er for folk rundt på sitet, og det fungerer faktisk meget fint. Men hvis man skal ud og booste sine tilmeldinger, og jeg gør det hver eneste år. Og det er sådan lidt, at man sidder og tænker, ej, det her med konkurrencer, virker det nu også skide godt at køre en julekalender af? Er der noget return på de her bruger her? Jamen, det er der. Men den er ikke så stor, som hvis man får dem ind på et site, og de tilmelder sig en pop-up og får en rabatkode. Det er jo indlysende nok, fordi du, host, uh, du hoster. Du, du høster dem her alle mulige steder. Jeg kører typisk noget kampagne på, på Facebook. Jeg kører noget kampagne på, øh, på, øh, på Google Display. Jeg sørger for at få noget masse trafik ind, en masse hype omkring de julekalender her. Og rent faktisk for boostet mine lister rimelig voldsomt. er også for dem, jeg hjælper med at få det her sat op. Der er mange, der får 5-10.000 tilmeldinger, og nogle får endnu flere tilmeldinger til deres nyhedsbrev. Når vi snakker julekalenderen. Julekalenderen her fungerer faktisk rigtig, rigtig fint. Vi lige prøver lige at gå ind og trykke her på læse mere, så du får en idé om prisen på det. Der er en mulighed for at lave sådan en self-service-pakke. Det er altså til at have med at gøre. Det er relativt enkelt at sætte op. Jeg har gjort det nogle omgange. Hvis vi prøver at gå ind og kigge på pakken her engang beregne din pris, så kan du sige, jamen der er en gratis tilmelding og ikke noget værd. Men nu man siger, at jeg vil gerne køre en kampagnetype her, hvor jeg for eksempel siger, at jeg vil ud og se, om jeg kan finde 4.000 tilmeldinger, så koster det 7.360 kroner, når den her video her den bliver skudt. Så jeg vil tænke, at det er mange penge, fordi det dækker ikke, det dækker ikke din omkostning til at køre kampagnen i luften, men det, det dækker, det er altså et fuldt kalendersystem, hvor du har en mulighed for at lave en masse fede features, en daglig e-mail, der bliver skudt ud til folk med en øh, e i, de begynder at klikke på alle de her ting, du kender, som skal være en julekalender. Du kan ikke lave det selv hvis du sætter noget og bruger tiden på det, så kan man måske godt, men det her stykke software kommer right out of the box, og det fungerer sindssygt godt. Der er landing pages, der er kalender, der er hele muligheden. Julekalender er altså en af de ting, som man skal køre, vil jeg sige, hvis man virkelig gerne vil booste dit nyhedsbrev, specielt op til Black Friday. Nu kan det godt være, at du sidder og ser den her video her, der er lang tid til Black Friday, men det er ikke du mindre, skal sådan noget her at planlægges. Så kan man sige, at jeg vil gerne køre noget ud, så start, når vi så når hen slut november, lige den sidste uge af november, så lige fyre en, en kampagne af der, Sørg for at få folk tilmeldt til to lister, så du har dem både på din nyhedsbrevsliste, eller din kundeklubliste, og en julekalenderliste. Når det så melder fra over på din julekalenderliste, så har du dem stadigvæk på din kundeklubsliste, og kan bearbejde dem der og skabe noget salg ud fra det. Det kan altså rigtig godt lade sig gøre. Julekalender, thumbs up. For det kørt, så kan vi sige påske, events, mega fedt. Det er også med til at booste, men den bedste høster af e-mailadresser, hvis man sådan snakker konkurrence eller events omkring sådan noget, så er det altså en en, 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 julekalender. Så kan vi sige, hvis nu vi kigger på det, kan man lave en landing page. Jamen et eksempel på en landing page til for eksempel den her øh, julekalender, som, som øh, man, man kunne vælge at lave. Jamen hvis man selv vil lave en julekalender, så kan man lave en landing page som den her. Det kan også være, at man laver en landing page til en konkurrence, til en rabatkode, til et eller andet. vi vil have folk til at komme direkte ind på siden og sige, det er det her, vi gerne vil. Så er der her et, et eksempel på sådan en. Det er så på t-shirten.dk. Deltag i julekalenderen. Vind chokolade og et weekendophold, så kan man udfylde her med en e-mailadresse, og så kører det egentlig bare derfra. Og så har man faktisk lavet en ganske fornuftig og enkel landingpage her, som består af de elementer, den skal. Der skal være en, en afsender klart og tydeligt, Hvem er det, der er landingpage på det her? Hvem er det, der har med den her konkurrence at gøre? Hvad er det, de afholder? Hvad er det, de kan? T-shirts, strømper, det du mangler, det er fint nok. Så er der noget deltage i julekalenderen, man kan udfylde med sin e-mailadresse her. Vi har også en privatlivspolitik, som selvfølgelig skal være klar og tydelig, når man laver de her tilmeldinger. Det er i loven, sådan skal det være, så det er der selvfølgelig også. Her har vi så politikken, så lidt omkring gaverne, og så nede i bunden, en afsender, adresse, en afsender, hvem er afsenderen på det her, som man ligesom har fuldstændig styr på det, som man ikke bliver i tvivl om, der er en lidt julet background. Det kan du også lave, hvis du sidder og kører nogle andre former for kampagner og bygge nogle landing pages op på den her måde og skabe noget trafik af den vej, hvor du køber trafikken ind til din landingpage. Det kan du også gøre. Nu skal vi til den, som jeg elsker, nemlig pop-ups. Pop-ups kan sindssygt meget. Inden vi kommer alt for godt i gang med pop-ups, så er der en ting, som du skal huske at gøre, nemlig lave A-B-test. Det er sådan, at jeg viser klavius-systemet her lige om lidt. Det er super nemt at lave en AB-test. Men det her med at lave en A- og B-test, jeg har oplevet, at der er på nogle sider der, dig, hvis man bare laver... Den eneste forskel, man lavede, det er, at man lavede knappen rød, og, så har man lavet en, en popper på knappen den var gul. Og så kan man sige, jamen indlysende nok, den gule knap, det må være den, der virker bedst hver gang, fordi det er sådan en uha, jeg kan vinde, jeg kan trykke her for 10% rabat, og uha, så får jeg 10%, og det er dejligt. Men på nogle sites der virker den røde bare bedre, og jeg kan ikke forklare sammenhængen. Der er ikke noget mønster, men jeg ved, at man er nødt til at teste det her af. Man kan sige, at nogle sider de fungerer bare med den her netto-gule, spare 10%-knap. Hvor andre sider, så måske sælger nogle andre varer, som er lidt dyrere måske, det er ikke altid sammenhæng. men man kan godt sige, at dem, der har sådan lidt dyre varer, de skal måske også lige prøve en lidt mere afdæmpet knap, hvor man lige har en rød knap, man kan trykke på, og den her røde knap her, den vil så gøre det samme. Altså det, jeg skal nok vise knappen om lidt, men det er simpelthen bare, ja tak, jeg vil gerne have 10% rabat, om den rød eller gul betyder faktisk ret meget. Jeg har eksempler, jeg kan ikke vise dem desværre, fordi det er jo ikke data, jeg kan sidde her og vise frem, men der er eksempler derude, hvor du kan sige, hvis du har prøvet en rød knap, og du har prøvet en gul knap, jamen der kan godt være 2-3% forskel i konverteringen på de to farver bare. Og det er altså ret meget, om du får 4% på den ene, og du får 7% på den anden. Så er der altså tre tilmeldinger mere per 100 visninger, du får ved den ene, end du får ved den anden. Så test det her ud. Lav en gang imellem en A-B-test. Prøv nogle ting af. eller der køre en periode. Så finder du frem til det rigtige, der virker på din site. Det kan ikke nytte noget, af, bare fordi man har en på 4%, og man siger, det er fantastisk, det ligger over gennemsnittet, som er 3%, så er jeg lidt glad test det af. Det er super vigtigt for dig at gøre det. Når det er så er sagt med A, og B, test, lad os prøve at kigge ind i, hvad Klæbe jo laver herinde. Hvis uh, vi sådan lige går, vi skal nok tage et par konkrete eksempler om lidt. Jeg tænker lige, at vi hopper over og lader som om her, at vi vil lave en ny form. Fordi de har en masse forskellige uh, templates, så kan vi bare tage det ud for dem. Det, der er i det her, det er, at vi har for eksempel her en template uden billede, og så har vi, en, eller har vi hernede for eksempel en template med et billede. Hvad for en af dem her vil så fungere bedst? Og der, øh, altså, i gamle dage, for nogle år siden, hvor det var, jeg sad og lavede de her ting første gang, sad og lavede test på det, sådan rigtig for alvor og gik i dybden med det her med, om der skulle være billede, eller om der ikke skulle være billede. Der var der lidt sådan en gylden tommelfingerregel, der, der hed, hvis det er sådan, at du kan sidde på dit, øh, dit website, på desktop-versionen, altså når folk kommer ind på en computer, jamen super cool, der skal vi have et billede på, fordi det fungerer bedst. På en mobiltelefon, der skal der ikke et billede på, fordi det tager for lang tid at blive kaldt, og det fylder også for meget, og det, bliver, det kommer til sådan noget. Det skal bare være en helt simpel form. Når man så laver en test på det her, hvor du sætter den helt simple form op, og du sætter et form op, så viser det sig her på det seneste. Det er sådan inden for det sidste, skal vi sige, tre kvarte år, halve års tid, der er klart en trend, der bevæger sig imod, at folk er ligeglade med billedet. De vil bare gerne have den der rabatkode, hvis det er rabatkoden, du kører med. Og så virker det bare super godt. Så hvis du kører med en rabatkode, så lad være med at lave alt muligt smart med et billede, der ser godt og bruge en masse tid på billedet. Det er i virkeligheden spild af tid. Hvis man kigger på alle de tests, jeg har lavet, koncentrere dig heller om, hvorvidt knappen skal være grøn eller rød eller gul, eller hvad den skal være i forhold til dit design, AB-test, den del, så vil du få flere tilmeldinger. Du kan selvfølgelig godt lave en AB-test, hvor du smider et billede ind. Min erfaring er bare, billedet, hvis du kører rabatkoder, kan det ikke betale sig. Hvis du har en giveaway, så er det en god idé, at man kan se giveawayen på billedet ved siden af, og så er det en lidt anden deal. Men det er fri fragt eller rabatkode, glem billedet så langt, så godt. Lad os prøve at kigge ind i, hvordan sådan nogle designs for pop-ups, de så kan se ud. For det første, hvornår skal sådan en pop-up her blive kaldt? Jamen, der er jo lidt forskel på, når man kommer ind på et site, om pop kommer op med det samme, eller om man lige lader den hvile ind 3-5 sekunder. Det er lidt et spørgsmål om, hvor kan man sige, uh, intruding du vil være til folk generelt er det sådan, at hvis du lige lader den vente 3-5 sekunder, folk når lige at downloade sitet, de får lige en breather, de kan se, hvad det er, der går ud på, og så får din rabatkode. Det er dem, der normalt fungerer allerbedst. Det er der, du skal starte, så kan du lave en AB-test, hvor du kører, og du viser den med det samme. Men det viser typisk, at det her med at vise den med det samme, kan faktisk ikke rigtig betale sig. Det giver ikke nogen særlig høj konvertering. Øh, lad os prøve at kigge på et eksempel. Vi har her en, en pop-up, vi kan prøve at trykke på Edit Form. Den her pop her, den kører både på mobiltelefon, og den kører også på desktop. Det er den samme, den ligger på t det er sådan en typisk rabatkode. Spar 10%, spar 10% på din første ordre, udfyld med din e-mail, så er der en der, ja tak, jeg vil gerne have 10% rabat. Ellers tak, kan man skrive ned under, kan man trykke på den, du bliver medlem af vores kundeklub. Du kan altid let afmelde dig igen. Se vores privatlivspolitik her. Så er der link til privatlivspolitikken. Det fungerer vanvittigt godt. Den har en konvertering her på 4,1 procent. Det er faktisk rigtig udmærket. Hvis så kigger på øh, vores successtab herover, altså når folk så har gennemført den, jamen, så står der her, velkommen til. Du finder, her finder du din rabatkode, bla bla bla, den er også sendt til dig på din e-mail, og så kan man trykke hernede, og så bliver rabatkoden kopieret over til den device, man sidder på, så kan du bruge den på shoppen. Det er måden at gøre det på. Der er også lavet en teaser, og det er en rigtig god, god idé, og effektiv idé at få lavet de her teasers her. Så når folk kommer ind på site, det er godt, at de lukker den der pop-up ned. Jamen, så jagt dem lidt rundt på sitet med sådan en teaser med et hjørne hernede. Det er en feature, som Klavio har. Rigtig mange andre har den også. Men den her ø, ekstra teaser, den får lige folk til at klikke en ekstra gang. Ej, vi egentlig godt have 10% rabat alligevel. Og så er det overstået med det. Når det her det så er så sagt, det, det jo så handler om også, det er, at du kan jo godt lave, hvis du for eksempel har et, øh, en side eller nogle kategorisider på dit site, hvor du har sindssygt meget indgående trafik. Det er bare din bedste sider. Du ved per definition, det der dem over, at det kunne for eksempel, hvis du sælger t-shirts, for eksempel, du har en t-shirt-side til mænd, for eksempel. Jamen, når folk de rammer ind på t-shirt-siden til mænd, så er der en pop-up, der er designet specifikt til den side. Hvis du har rigtig meget trafik, så kan det godt betale sig at sidde og lave specifikke pop-ups til de enkelte sider. Der er en mulighed i at gøre det. Det kan kun betale sig, hvis din volumen er stor nok, og du har mere end et en par tusind besøgende på en side af måneden, altså er det sådan lidt spild af tid. Så, altså på den pågældende landingpage, hvor de kommer ind på den som din primære landingpage. Altså Ellers en general pop der kører over hele sitet. En sidste, en sidste ting, som du faktisk kan gøre med ret stor succes, det er at lave en tilmeldingsformular, Selvfølgelig skal du have en tilmeldingsformular, når folk er tilmeldt i, i, i checkout på din webshop. Altså når folk de, uh, kan udfylde din, uh, din ordre på din webshop, så ned i bunden, så kan man lige tjekke af, og så kan man blive medlem af nyhedsbrevet, uh, nyhedsbrevet, nu siger jeg nyhedsbrev, kan blive medlem af din kundeklub. Men det er jo ikke sikkert, at de får den tjekket af, så skal du have lavet en mulighed for, at man kan tilmelde sig på takkesiden, altså tak for siden. Og her der har vi faktisk et eksempel, hvor øh, man her har gennemført en ordre, der er så, det er så den webshop, som jeg kører som demo her på, på kanalen, at øh, jamen, der er en video, hvor jeg siger tak for ordren, så kan man følge den på YouTube, og der er også et ordrenummer på toppen, og så vil det ellers blive udfyldt hernede med en masse detaljer omkring ordren og kvittering, alle de her ting. Det bliver ikke vist, fordi vi har gennemført en ordre. Men det, der er i det, det er, at der ikke er nogen tilmeldingsformular her. Hvis jeg nu kopierer den her og går i en kognitiv en browser, det vil jeg selvfølgelig tilmelde med egen nyhedsbrev, så vil der ske det, at øh, når jeg kommer over på siden her, at der pludselig er en mulighed. Tusind tak for din ordre. Vi vil gerne invitere dig til at blive medlem af vores kundeklub. Tilmeld. Læs vores brev livspolitik her. Det vil sige, at dem, der er medlem, får ikke den her øh, mulighed for at tilmelde sig eksponeret på sitet. Det gør dem som der ikke er medlemmer endnu. Og det er altså med til at øge konverteringen på sitet. Den der konverterer sådan en 3,5-4,5 procent. Og det vil sige, at de folk, der ligger en ordre ud af dem, der får jeg de der 3,5-4 procent, som ikke har tilmeldt sig nedspredet med min pop-up eller i checkoutet til at gøre det, når de rammer takkesiden. Det kan rigtig godt betale sig for det sat op. Alt andet lige. Det er kunder, der har købt. Det er eksisterende kunder, der har købt, men ikke tilmeldt sig nyhedsbrev. Det er dem, som du principielt kan komme til at få en meget høj return på, fordi de har købt noget i din webshop for at forhåbentlig en god oplevelse med de produkter, du sælger, og vil gerne købe noget mere i din webshop. For det, der er lavet, det fungerer super godt. Der er ikke den store volumen i det, men dem, du får ind, det er højkvalitets øh, kunder, kan man sige, højkvalitets tilmeldinger, der er penge i dem. Det var alle de muligheder, der var for at lave tilmeldings, øh, kan vi sige, boost til dit nyhedsbrev. Der findes selvfølgelig flere tips og tricks og sjove hacks, så hvis du sidder og har en rigtig god idé, noget du har prøvet af, som bare har fungeret vanvittigt godt, så drop det lige en kommentar hernede under, det kunne være mega fedt. Det kunne være, at du sidder med et gulæg, som jeg ikke har fundet. Det kan også være, at du har opfundet en helt ny måde at gøre det på. Så del den med os andre, alt andet lige. Det kunne være mega fedt. Synes du videoen var god, så kender du øvelsen her på YouTube. Det er lige at stikke videoen like, tryk på og ramme klokken, så ses vi nemlig igen i fremtiden. Og hvis du gerne vil have flere tips og tricks til, hvordan du kan vækste din webshop, så kommer der et par videoer her om ganske få sekunder, du kan hygge dig med. Tilbage er der bare at sige herfra. Jeg ønsker dig en fantastisk dag. Glæder mig til, at vi ses. Ha det godt så længe. Hej!